Vem är du? Det vet du godt. Jeg er så heldig. Så jeg ved. Tak. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er vi så hans familie nu? Det har vi det hele tiden med. Han hater mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Der er Amanda. Ved min stivmor. Hvilken er din älsklingsfärg? Jeg har ikke så mange kompisar. Det er heller ikke. Kære Anne. Tillykke. Hvem var den første, du havde sex med? Spørger du alle om det? Hvad er du mest rädd for? At det hele forsvinder. I visse tilfælde er børn og unge. Hvad fanden er det, du har gang i? Der er ikke nogen af os, der skal sige noget til Peter. Godt, mand. Jeg er nødt til at indberette det her. Han gjorde det ikke for vilde. Vi er en familj, Gustav. Og i en familj så måste man kunna lita på varandra. Og kan vi inte det, så kan vi inte ha det boende her. Du skal lade mig være. Pappa! Du skal ikke. Pappa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske.